Ja, det her, det er så sketchshow. Det er sketchshow. Og ja, inden vi begynder, så vil jeg gerne lige tale om emnet i den video. Emnet er nørder. Jeg vil lige sige noget, og det er professionel boldspil. Ja, og hvad med for nørder? Ja. Professionel Boldspil for nørder. Mhm. Okay, men vi skal lige gøre os klar til det næste, så imens må I se en god film. Ved I godt, at det er faktisk mig, der er inde i Ronaldinho. Prøv lige at se her, mand. Jeg kan ikke gøre noget film henne. Pause. Ja, nu! Jo, men det skal sgu da være. Det bliver godt svært, så du skal lige prøve at se, hvordan det Okay, klar! Ja, jeg er klar. Okay, men Den skete. Er det den her? Nej, Mikkel, stop nu. Mikkel, det gør faktisk million. Jeg har fået et blåt mærke. Rødt mærke. Mikkel, stop. Au! Skal vi ikke gå ind og gå videre med programmet? Det var vist en lille film. Så jeg ser. Nå. Vi får så besøg af en rigtig nørd i dag. Ja, det gør vi. Vi skulle gerne komme lige om lidt. At det her studie 5. Ja, bare kom ind. Jeg skulle optage. Og hvad hedder du så? Min kære nørd. Ja. Jeg hedder World of Warcraft. Hvad hedder I? Mikkel og Kasper. Jeg er lige der. Ved I hvad? Jeg synes faktisk, vi er nørder. For det skulle komme for dig. Ja. Jeg ser, om du kan regne noget matematik. Okay. Og her har vi så en god film om matematik, så vi har noget dansk. Okay, dansk. Dansk, ja. Der var der dansk. Men er det der ikke dansk med... Ja, det er lidt til dansk. Og med matematik. Nej. Matematik. Matematik. Er du god på matematik? Nej, jeg er ikke god til matematik. Matematik. Hvor er det med matematik? Kan vi snart komme i gang? Jeg slap dog af. Jeg kan se! Matematik! Ja, men jeg kan se. Du har allerede fundet ud af, hvordan sådan virker. Jeg fandt ud af det på Nørd. Nej, jeg fandt faktisk ud af det i dagplejen. Det kommer vi så til at leve.
Det gør, hvad du spiller. Så var det sker. Nå, men interviewet over. Vi ser et nørde. Må jeg gerne låne den her med hjem? Ja. Det er nørde helt. Kom nu, det er nørde. Farvel, mor. Endelig flot det med den her. Ja.